Roskilde TV mødte for 3 år siden Kjeld Broksø, journalist og forfatter. Kjeld, der var du aktuel med en bog. Ja, der er Fjendespor. Ja. Fjendespor. Og, og nu er vi her igen på Roskilde Festival, og du er aktuel med en ny bog. Ja, den hedder Malmø-syndromet. Den kom for få uger siden, den 1. juni, både som lydbog og e-bog og fysisk bog. Og meget kort om, hvad den handler om, så har jeg fat i Øresundsregionen, det vil sige Sjælland, København, Roskilde osv. Og så Skåne, fordi der foregår nogle rigtig grimme ting omkring de ekstreme miljøer på den yderste højrefløj og på den yderste fløj blandt islamiske krigere. Og bogen handler meget kort om illegal våbensmugling, som nogle af de her miljøer får fat i, og så går det galt over Øresundsbroen. Og var det sidste år, du begyndte at skrive på bogen? Jeg begyndte faktisk for 2 år siden, for 11 år. Jeg har haft idéen et stykke tid, men så begyndte sådan noget at umaterialisere sig. Jeg fik lov at låne en lejlighed i Berlin af Jyllandspostens fond, som støttede mig, som jeg kunne sidde dernede en måned og skrive løs. Det gjorde jeg så sidste år, og så blev den færdig her i februar. Og det, der så skete, som var meget underligt, var, at de illegale våben, der indgår i min bog, stammer fra Ukraine, fra en meget nationalistisk minister, der hedder Azov. Og det i sig selv var en grum historie, men da bogen var ved at være færdig i februar, så den 24. februar invaderede Rusland. Og jeg har været i Ukraine også og lavet research til bogen her, og det betød jo, at jeg måtte skrive 5 kapitler om undervejs. Så da den kom her 1. juni, der er det simpelthen hen over den russiske invasion. Og jeg beskriver nogle uroligheder i Malmø og København, og på det tidspunkt, der var vildt ballade i Skåne, fordi Rasmus Paludan havde brændt nogle koraner af. Og selv de steder, hvor han ikke var dukket op og ikke havde brændt koraner af, så var der også ballade. Og her i min bog, der bliver de der uroligheder meget, meget organiseret og væbnet, og med både sprængstoffer og sniper-attentater. Så du kan sige, at det er en kriminalroman, men den peger på nogle samfundsproblemer, vi har. Og det er jo sørgeligt, at den pludselig blev aktuel på den måde. Altså, det havde du vel ikke regnet med? Nej, altså, den var jo aktuel på den måde, at jeg havde jo lavet masser af research på den. Så jeg var sådan set up to date, da jeg skrev bogen, men her fra februar, så eskalerede det helt vildt, så jeg sådan sad til og tænkte, det er jo sådan, det er jo godt og skidt som forfatter at være aktuel, men at være så aktuel, at alle de der ting skete, som man frygtede, mens jeg lavede min research til bogen og skrev på den, det havde jeg ikke regnet med, og desværre blev noget af det jo ret meget virkelighed. Det, der er forskel på en dokumentarbog og en spændingsroman, en thriller, er jo selvfølgelig, at du har fiktionselementet med. Jeg har personer med, som får lov at tænke noget om de ting, der sker omkring dem, og det er jo der, man har en overbygning, og hvor jeg mener, at hele den her fiktion og thriller-genren er jo, når den er bedst, og jeg prøver at lave så gode bøger som muligt, men når den genre er bedst, så er det også fantastisk samfundsformidling, samtidig med, at man jo også er i underholdningsbranchen og forhåbentlig laver en bog, som folk synes er spændende at læse. Men når du skal sætte dig ind i, hvad folk i Ukraine de tænker, hvordan gør du det som forfatter? Jamen det gør jeg jo ved at tale med folk, det er simpelthen så enkelt. Jeg har været valgobservatør i Kiev førhen og ved et parlamentsvalg før krigen. Og jeg var nede i Lviv, som vi siden har lært at udtale alle sammen, efter krigen er startet i det vestlige Ukraine. Og undervejs, så har jeg jo lært nogle folk at kende, som jeg her under krigen stadigvæk er i daglig forbindelse med. Altså når de tager mobiloptagelser ud af vinduet, når missilet lander i olieraffinaderiet lige pludselig. Ikke? Altså det er meget dramatisk. En pige jeg kender, hun er taget ud og kæmpe ude i Donbass, og jeg får nogle frontrapporter fra hende. Så jeg føler virkelig med de mennesker, og samtidig så giver de mig jo også en masse krudt, jeg har kunnet bruge i den her bog. Men hvad får en ung kvinde i Ukraine til at tage til fronten? Jamen det er lige så enkelt som alle mulige andre gør det, når de går i krig. Det er jo, at man beskytter sine kære og det, man tror på. Og i det her tilfælde, så er det jo frihedsrettigheder, som vi har talt så meget om. Ikke? Altså, der er jo kun én skurk i det her for alvor, som jeg ser det i hvert fald. Man kan jo selvfølgelig godt diskutere, hvordan var det russiske mindretal behandlet ude i Donbass og sådan noget. Men her har vi altså et andet land,
Rusland, der invaderer en fuldstændig sagesløs befolkning. På den måde er der kun en hovedskurk, lad os sige det sådan, i det her billede. Og det er der nogen, der er nødt til at reagere på. Jeg mener ligesom alle mulige andre, at vi skal undgå krig og sådan noget, men vi skal jo heller ikke være naive. Og her er der kun et sprog, som Rusland forstår, det er, at der er kraftig modstand på Ukraine. Og det er jo sådan nogle ting, som hun fortæller mig. Og hun, jeg lærte hende at kende, fordi hun var 12, da jeg var nede og være valgobservatør. Og hun er sådan forholdsvis ung. Hun er, hvad hun sagde, 27 hende derude i fronten. Men hun har sådan gjort meget rede for, hvad det er, der har bidraget til hendes beslutning. Hun er simpelthen svært ved at kunne se en fremtid i sit land under en russisk besættelse. Hun har svært ved at se sig selv sætte børn i verden i sådan et samfund. Og så griber folk til våben. Og det er jo sådan nogle ting, man også kan tage med i en bog. Hvad er det for noget, som gør, at folk gør de ting, de gør? Altså, vi har jo selv noget, der ligger 80 år tilbage, hvor folk reagerer med våben i hånd, ikke? Og det er jo lidt skægt at tænke på, at der er en parallel lige her nu, mens vi to sidder og taler sammen, hvor folk tænker på den samme måde. Men hvad skal man sige, når sådan en ung kvinde tager afsted? Altså, hvor får hun så våben fra? Jamen, vi har jo sendt masser af våben fra de vestlige lande, også før krigen. Det bliver der ikke talt så meget om, men de har fået støtte fra både USA og Israel i øvrigt. Og det er også noget af det, som min bog handler lidt om. At lige nu, der siger vi, jamen, send våben til Ukraine. Men der kommer et tidspunkt, hvor vi også lige er nødt til at se lidt på, hvem får så de våben i hænderne. Og der er jo altså nogle meget nationalistiske og halvfascistiske militser dernede, som lige nu kæmper den kamp, som Nationalgarden i Ukraine også kæmper. Så derfor diskuterer vi det ikke særlig meget. Men humlen er, at jeg opdagede, at de havde nogle meget tætte forbindelser til stærkt højreorienterede grupper her i Skandinavien, Sverige, Danmark og Øresundsregionen. Så min bog handler jo meget om, at nogle af de våben begynder også at komme herop. Fordi der har været nogle eksempler på, at de våben, der kommer til Ukraine, er blevet solgt videre til meget høj pris, så de kunne købe flere billige våben ind. Ikke? Og det er jo ikke lige det, der er meningen med det. Men altså, hvis forbindelsen er i orden, så kan man gøre sådan nogle ting. Og det er klart, at vores våbenmarked er lige pludselig ikke så kontrolleret, når vi har et land i kaos som Ukraine. Så der kan du se, der har du et plot til en kriminalroman. Ikke? Og hvad hedder det? Har du så valgt en anden slutning, end du oprindeligt havde planlagt? Ja og nej. Altså, der er også en lille kærlighedshistorie med det. Det er godt. Der var en, der reagerede og sagde, at det var ikke den slutning, han havde regnet med. Så nu vil jeg ikke fortælle, hvad den sluttede med. Nej, vi skal ikke spoile noget. Nej, vi skal ikke spoile noget, men du ved, han sagde, at det havde han altså ikke regnet med. Ikke? Og så tænker jeg, jamen måske er det så en meget god måde at slutte lige den der historie på, ikke? At det bliver lidt anderledes, end man lige har tænkt sig. Fordi det der med at skrive spændingsromaner er jo også meget med, det gør jeg i hvert fald selv, sidder og tænker forud, når jeg læser noget. Hvad må der nu vil ske? Ikke? Går han eller hun til højre eller venstre? Og hvis det helt oplagt er at gå til højre, så kan jeg godt finde på, at mine forsøger at gå til venstre. Fordi der må godt ske det her uventede element i det. Det er også noget af det, der bærer spændingen i en spændingsroman. Ikke? Og det gør ikke noget, det er lidt underholdende, samtidig med, at vi får lidt eftertanke med de problemstillinger, som jeg også lader mine personer komme ind i bogen og komme i klemme i. Altså, hvad gør du for, at det er jo et rigtig godt greb, det der med altså, krig og kærlighed. Der er nogle følelser på spil, og det... Ja. Og det får os til sådan at føle sympati med hovedpersonerne. Ja. Men hvad gør du for, at hovedpersonerne bliver sådan nogle hele mennesker? Jamen, jeg tror også, at det der med, at jeg er blevet lidt ældre og blevet lidt mere eftertænksom og fået den menneskekundskab, man nu engang gør gennem et liv. Og jeg kan sådan mærke, at efter jeg begynder at skrive bøger, så nogle gange så tænker jeg lidt mere over nogle ting, folk gør, end jeg måske ellers ville have gjort, ikke? Fordi jeg tænker, hvordan vil min person i den her bog reagere, hvis han kommer ud for det og det? Og nogle gange så ser jeg nogen, der kommer ud i noget, der ligner, og så tænker jeg, okay, det var interessant, det gjorde sådan. Jamen, det kunne da godt være, det er det, der sker, ikke? Så man begynder sådan at aflæse det lidt. Og jeg er ikke psykolog, men efterhånden, som man bliver ældre, bliver man jo også en bedre og bedre menneskekender, og det bruger jeg helt klart i min bog, ikke? Men altså, jeg har også sådan et element af, at man bruger jo også sig selv.
Men jeg har det på den måde, netop når vi taler om, hvis man tror, at noget går til højre, ikke, så tænker jeg, sådan vil jeg selv gøre. Ikke? Jeg vil gå til højre, det er nok det mest sikre. Okay, så lader jeg min person gå til venstre her. Ikke? Kommer derud på kanten. Og altså, jeg er jo sådan, selvom jeg er metal-fan, så er jeg også meget stor David Bowie-fan. Og han sagde på et tidspunkt, at når man kommer derud kunstnerisk set, hvor at fødderne slipper, og man ikke rigtig ved, om man kan bunde længere. Det begynder at blive lidt farligt og sådan noget. Ikke? Projektet tager føringen. Ja, lige præcis. Ikke? Men så begynder der også at ske noget interessant. Så bliver det lidt spændende fordi, og lidt uforudsigeligt. Og de der to elementer kan jeg godt lide at få med, at det må godt være spændende og uforudsigeligt, det der sker undervejs. Og hvor mange sider er bogen på? Den på 404 sider. Så det har været et grundigt skrivearbejde? Ja, det er i hvert fald langvarigt, ikke? Og nu er jeg jo journalist i mange år, og derfor skriver jeg relativt hurtigt. Men det bliver alligevel ikke så hurtigt, fordi jeg kan tænke noget og få det ned meget hurtigt. Men så kommer der en masse gennemskrivninger, hvor jeg tænker, var det nu helt smart det her, ikke? Og skulle det være lidt anderledes? Så skal vi formulere det lidt smartere og sådan noget? Så der er meget pilleri i det skønlitterære. Også fordi man kan bruge sproget på en anden måde, end når man laver journalistik, eller i mit tilfælde være kommunikationsrådgiver, hvor det er meget stringent i erhvervsliv, organisationer og sådan noget. Her bruger man også meget metaforer og billedsprog undervejs. Lidt mere malende beskrivelser. Nogle gange strækker man beskrivelserne i, hvad folk tænker, fordi det er vigtigt for handlingen. Det vil man jo aldrig gøre i journalistik. Alene den grund, at det er svært i journalistik at kravle ind i hovedet på folk, hvis de ikke vil fortælle hele historien. Men har du selv bestemt, hvornår bogen skulle være færdig, eller har forlaget sådan prikket til dig? Nej. Altså, jeg aftalte med Lennart Ringhof, der udgivet lydbogen, at den skulle ud 1. juni, ikke? Og så måtte jeg jo ellers se at blive klar. Men det gjorde jeg på et sent tidspunkt, og det vil sige, det var i midt i marts. Der kunne jeg se, at jeg kunne nå det, og jeg kunne se, at den skulle også ud hurtigt, fordi at den foregår i virkeligheden her nu midt under den russiske invasion af Ukraine, ikke? Og så de tilhørende uroligheder, der har været i Skåne, i hele vores Øresundsregion. Og det er så også et element i den her bog, fordi for eksempel, hvis Roskilde Politi har en forbryder, som er forsvundet, så er det nemmeste i verden, det er at forsvinde over Øresundsbroen, så er du i et andet land. Og hele det der spil, der er mellem to lande, der ligger så tæt på, altså når i det øjeblik, der opstår uroligheder, så vil Københavns eller Roskilde Politi tænke, puha, godt dækker hos os, det er i udlandet, ikke? Men de kan jo komme over i løbet af en time. Altså der er lige så langt fra København til Roskilde, som der er fra København til Malmø, ikke? Og det gør jo, at den her nærhed, vi har over grænserne, synes jeg er enormt spændende, fordi vi tænker meget forskelligt på tværs af grænserne. Så det er jo også noget af det, der skaber lidt dynamik i min bog, fordi en ting, der er i de ekstreme miljøer, som jeg beskriver både på den yderste højrefløj og den yderste islamiske fløj, er, at der er ingen grænser. Altså Sverige har en meget stærk nazistisk gruppering, for eksempel. Og det har hvordan kan det være? Jamen det har de, fordi at efter 2. verdenskrig, der skød vi jo landsforræderne i Danmark. Vi var jo besat. Det var Sverige ikke. Så der har jo aldrig rigtig været noget ulovligt naziparti i Sverige. Så det vil sige, at det opgør har de aldrig rigtig haft før nu, hvor de er blevet meget, meget stærke. Altså der er jo nogle af dem, de organisationer, som kører sider på dansk, norsk, svensk, finsk. Ikke? Altså virkelig, virkelig skandinavisk billede på hele den bevægelse. Og det samme gør nogle af de yderste islamiske grupper. Og derfor så tænker jeg også, så må vi også vågne op her i Øresundsregionen, Københavns, Roskilde Politi, Malmø Politi, Lunds Politi, at vi har altså en region, og der er altså mange andre ting, der er integreret. Politikerne har bare ikke helt fundet ud af det endnu. Så det er også et af mine budskaber i bogen. Vi skal tage sig lidt sammen. Ja. Og hvordan har det været for dig som forfatter at få indtalt bogen som lydbog? Jamen, jeg har jo selv gjort det nogle gange, men så blev jeg ret vild med den måde, som Niels Vedersø hedder, han har indtalt min bog på, ikke? Og da Lindhardt og Ringhof købte bogen, så havde jeg så travlt med at få bogen ud. Der var så mange ting, der skulle falde på plads op til 1. juni, at jeg magtede ikke rigtig at have lydbogen oveni. Det tager omkring en uges tid at indlæse en bog. Det tager 12 timer, så er folk advaret at høre den. Og så spurgte jeg Lindhardt og Ringhof fordag Saga der, om de ikke kunne sætte Niels Vedersø til det, fordi han har den der dybe,
gode indlæsestemme med gode betoninger undervejs. Og det er jo vigtigt, hvis du hører en lydbog, at du kan se personerne for dig, når der bliver læst op. Jamen, og det er vel ikke nok at have en dyb stemme, eller altså, hvad er det, han er god til, Niels Vedersø? Jamen, jeg tror, det er meget tempoet at lægge de rigtige pauser ind, ikke have for travlt, og det, så det ikke bliver for staccato-agtigt, ikke? Og det gør jo, at lydbøger jo bliver en oplevelse selv, altså ligesom os to kan måske huske Thomas Vinding i børnefjernsynet, vi sad klistret, når han fortalte et eller andet, eller i børneradioen, ikke? Det var sådan helt meditativt. Fuldstændig meditativt, ikke? Og nogle gange, hvis mine bøger kan ramme lidt den der stemning, så vil jeg være glad, ikke? Bortset fra, at det er nogle ret vilde historier, jeg fortæller her i Malmø-syndromet, den nye bog. Vi er ude, hvor der er våben, og der er sprængstoffer, og det går grueligt galt selvfølgelig. Det er en alvorlig historie. Ja, men også på sin vis nogle gange lidt tragikomisk, ikke? Fordi der er nogle handlemåder i den måde, politikerne for eksempel reagerer. Jeg har to ministre i min bog, som ikke aner deres levende råd, ikke? Og de tager altid de nemmeste løsninger, og det går fuldstændig galt, ikke? Og det handler jo meget om, at dybest set er min bog jo en historie om, at vi får tryktestet vores demokrati. Fordi de yderfløje, hvis de først får våben i hænderne, så begynder vi jo at snakke om, skal vi pille ved ytringsfriheden? Skal vi pille ved de åbne grænser? Altså ting, der er helt grundlæggende i et åbent demokrati, ikke? Og der kommer de to justitsminister fra Stockholm og København jo til at mødes i Malmø, hvor det hele eksploderer, og er ved at rokke ved alle de der værdier, fordi de ikke rigtig har tænkt sig om, inden det kom så vidt. Så du kan også sige, at min bog var lidt en advarsel, at vi skal lige holde lidt øje med, hvad der rører sig i den der undergrund, fordi det giver os nogle frygtelige problemer. Og jeg er demokrat helt ind til marven af mine ben, og måske også i lyset af det, hvad der sker i Ukraine nu, der hænger det jo sammen. At det er meget vigtigt, at vi beskytter de værdier, og der er altså nogle trusler lige foran næsen af os. Jeg kan også sige, at min bog har været sådan lidt en rejse ind i at se hadet i øjnene. Fordi jeg ved ikke, hvordan du har det, men jeg har sådan, hvis jeg ser eller hører noget ubehageligt, så vil jeg sådan helst kigge den anden vej, ikke? Det bliver lidt konfliktsky, og sådan, det vil jeg helst ikke beskæftige mig med. Hvis jeg nu kigger den anden vej, så går det nok væk. Ja, man kan blive helt deprimeret af at følge med i nyhederne. Ja, man kan blive meget deprimeret af det, ikke? Og der har jeg jo brugt virkelig meget tid på at faktisk læse og se, hvad nogle af de der typer skriver. Altså noget af det, der chokerede mig mest, det var, at jeg så en sindssygt dygtigt produceret 3D-animation. Som blev linket fra en dansk side til en amerikansk side, hvor budskabet var, at fangerne i Auschwitz, altså den holocaust-benægtelses-video, man kunne sådan gå rundt i 3D i Auschwitz og se, at her havde fangerne en swimmingpool i grønne områder, mens SS-vagterne holdt sig væk og sådan noget, ikke? Og der var bade til dem og alt sådan nogle ting. Alt det, som vi godt ved, ikke eksisterede, og man tænker, hvad i alverden er det for en verden, de lever i, ikke? Så på den måde, der er min bog også jeg har taget et skridt ud i noget, jeg egentlig synes er ubehageligt, men som jeg synes, at folk skal læse for at lige finde ud af, hvad foregår der. Altså flere af steder i min bog har jeg simpelthen lavet sådan en copy-paste, altså kopieret noget tekst og lavet nogle, for eksempel efterforskerne, se de her, læse de her ting og bygge videre på dem, ikke? Så den er meget tæt på virkeligheden, meget mere end jeg bryder mig om i virkeligheden. Så ubehagelige sandheder er en del af historien? Ja, det er jo en del af drivkraften i en spændingsroman, fordi det går jo galt, fordi der også kommer våben ind i det her. Altså, ord bliver til handling af, hvad jeg har set. Og så begynder det jo altså at være en thriller, og en på sin vis en dystopisk roman, men også med et vist håb i, at vi kan gøre noget ved det, hvis vi opdager det i tide, ikke? Så vi sidder her på Roskilde Festival, hvor vi har frihed til at gå rundt og lytte til musik. Og, ja. Altså, vi har demokrati i Danmark, vi har lige været til folkeafstemning. Og, så alle de værdier, vi har, dem skal vi passe på. Dem skal vi passe meget, meget på. Og det, som også er et element i bogen, er, at de to justitsminister takler det ret udygtigt. Og tænker sig ikke helt om, og tænker så meget på at profilere sig selv undervejs, ikke? Jeg har haft at gøre med forskellige politikere, som er de der selfie-typer. Meget, meget ofte så handler det mere om at få taget en selfie det rigtige sted, mere end det politiske budskab. Og sådan har mine ministre der også i den her bog, ikke? Og i den der optagethed af sig selv, så glemmer de lidt, hvad der faktisk sker lige uden for døren, og hvad de egentlig er sat til at holde øje med og gøre noget ved.
og glemmer det lidt, fordi det går op i noget taktik og noget spin og profilering og går så helt skævt. Så meget kan jeg afsløre, at på et tidspunkt så holder de to minister et pressemøde i et luksushotel i Malmø, midt under de her uroligheder. Ministeren kommer ind, bliver fløjet helikopter fra Stockholm, og den danske minister kommer lynhurtigt over broen fra København. Det tager en time begge dele. Og der kommer to eller tre pressefolk til mødet, og rådgiverne er paniske, fordi nu holder vi jo pressemøde, så må pressen er komme. Men den rigtige historie er jo ude i gaderne, hvor at de slås på det tidspunkt. Og så i panik, så siger ministeren, jamen så må vi gå ud og tale med dem. Og så sikkerhedsfolkene går jo helt i panik, ikke? Og det går helt galt, så meget ved at afsløre. Men altså, det er sådan et af de der elementer i min bog, hvor jeg godt vil vise, at den der møde med virkeligheden kan blive meget smertelig, hvis man sådan gemmer den væk. Ikke? Og det er jo det, de gør i bogen. Og der er jo også historier om fra 2. verdenskrig, at altså det var jo... altså, man kommer i nogle dilemmaer, når der er krig, og hvordan skal man agere, og hvordan skal man undgå at også hælde benzin på bålet? Ja, og det er jo netop det, at dilemmaer har det jo med at vokse, hvis du ikke gør noget ved dem. Ikke? Og problemer har det med at vokse, hvis du ikke gør noget ved dem. Og det er jo der, hvor at de har været alt for langmodige. Altså for eksempel sådan noget med at lukke grænser. Vi gjorde det første gang, da vi havde flygtningekrisen i 2015. Ikke? Og så var der noget igen, hvor der kom en del bombesprængninger i Sverige. Så lavede vi sådan øget kontrol fra dansk side, men det sådan flød lidt ud. Og så gik den jo så helt galt under pandemien, hvor at faktisk så var smittetallene lavere i Skåne, i en overgang i hvert fald, end de var i København. Og så var det som om, at det var grænsen, der var et problem mellem Sverige og Danmark. Og så lukker vi grænsen, og du ved, den der ufrihed, man putter ned over folk, den havde jeg det meget, meget svært ved at leve med. Så ved jeg godt, at der var nogle diskrepanser i forhold til politikken på pandemien i Danmark, Sverige og sådan noget. Men det er ligesom, at vi opfatter hele Sverige, og rent faktisk har vi jo en Øresundsregion med København, Roskilde, Sjælland, Malmø, Lund, Skåne. Og der er rigtig mange, som jo pendler på tværs, også helt til Roskilde i øvrigt. Og vi er jo ved og at folk, lave... folk, der har, folk, der har sommerhuse i Sverige. Sommerhuse, ikke? Kærester og så videre, koner. Så der er jo et helt kæmpe liv og virksomheder, der investerer, rekrutterer på tværs. Altså en lille ting, en af mine personer i bogen har en virksomhed med IT-programmører i Ukraine, Leaf, det er der forbindelsen også er lidt. Og hun arbejder jo meget på tværs af Danmark og Sverige, fordi der er så kort afstand, at vi kan godt rekruttere folk på tværs. Men det er som om, at politikerne ikke rigtig har opdaget, hvor meget der er græsrodsmæssigt. Fordi lovgivningen er jo helt forskellig. To forskellige skattesystemer, momssystemer, pensionssystemer, arbejdsmarkedsreformer. Alt sådan noget er forskelligt. Og hver gang, at man prøver at lave noget ved det i Skåne, så siger man fra Stockholms side i Rigsdagen, jamen der er 600 km ned til Malmø. Det er jo bare en provinsby. Det kan vi ikke tage os af. Ikke? Man har ikke rigtig forstået, hvor meget dynamik man kan skabe ved at lette nogle af det her samarbejde. Også med politiet, så det er jo også et element i den her bog. Der er mange temaer at tage fat på, og kunne du få lyst til at skrive en nummer to? Altså nærmest mens krigen er derude? Ja, og jeg har faktisk en i tankerne. Hvor hurtigt jeg kan få den færdig, ved jeg ikke, men jeg er sådan lige gået lidt i gang her. Nu er det kun lige... nogle 20 dage siden, mens vi snakker sammen her, at bogen er udkommet, så det kan godt være, at jeg skal trække vejret lidt. Men altså, jeg har en tanke om at have en bog med en arbejdstitel, der hedder Østerland. Og det handler meget om, at jeg har jo i tidens løb, da Sovjet blev opløst, været til konferencer i Baltikum for eksempel. Og jeg har lige været i Finland, som har 1380 km grænse med Rusland. Og mens vi er ved at lave en ny Berlinmur mellem Rusland og Baltikum og Europa i det hele taget, så er der jo masser af menneskelige kontakter. Og jeg kunne godt tænke mig at lave en bog, som har at gøre med de der menneskelige kontakter, der er. Det er jo ikke sådan, at alle russere er uintelligente, krigsliderlige idioter. Der er jo rigtig mange meget, meget begavede russere, som godt kan se os, hvad der sker nu. Forfattere og kunstnere, som har nogle forfærdelige arbejdsvilkår. Ja, simpelthen. Ikke? Og masser af censur og alt det, der stikker mod demokrati, som Putin startede med at sige, at han ville indføre. Ikke?
Og der kunne jeg godt tænke mig at lave en bog, der satte fokus på nogle af de der menneskelige kontakter på tværs af det nye jerntæppe, vi har fået i Europa. Og der ligger masser af historie. Så det kan være, at når vi ses til Roskilde Festival næste år, at der er udkommet en ny bog i mellemtiden? Jeg vil prøve at lægge mig i selen, men jeg tør ikke love noget nu. Men foreløbig så er det musikken, der venter her på Roskilde Festival. Ja. Og hvad hedder det, vil du sige, at din bog egner sig til noget ferielæsning, eller skal man... Ja, det er absolut ferielæsning, ikke? Fordi jeg er jo i den der thriller-genre, spændingsroman, krimiroman, det lapper lidt over sådan de tre måder at definere det på, ikke? Så det er, selvom det er alvorlige emner at hive fat i, så er der jo også masser af menneskebeskrivelser i, og psykologi i for den sags skyld, hvorfor handler folk, som de gør. Og også nogle beskrivelser, som jeg tror, folk vil trække ret meget på smilebåndet af, fordi at det bliver ret så grotesk, specielt når vi kommer over i det politiske segment, hvor de ikke aner deres levende råd. Det synes jeg i hvert fald selv er blevet meget sjovt. Så det er en underholdende bog, og altså dem, der har læst den i hvert fald, som har været igennem, også nogle anmeldere siger, at den er både hæsblæsende og den er spændende. Og det er jeg sådan set glad for, de siger, fordi det skal jo helst, der er en, der kaldte det der med slidt kliché, kaldte det en page-turner, det var der en, der gjorde en overskrift, en almindelig, eller en aktuel page-turner. Og det vil jo sige, at den ene side tager den anden, ikke? Og det er der en del, der har haft det på den måde. Der er sikkert også nogen, der synes, det er dødssygt. Man kan aldrig gøre alle glade, men hvis man kan forene det der med at fortælle en god historie, vække noget eftertanke, underholde, jamen så tror jeg, jeg har nået derhen, hvor jeg gerne vil. Altså om ikke andet, så er der er jo både en krigshistorie og våbensmugling, og ja. Hvad med din egen sikkerhed? Altså har du på noget tidspunkt været nervøs for, om der var nogle russiske spioner, der skulle få øje på dig? Så har de nok gjort det for længe siden, fordi jeg lavede en i 17, der hed Koldfronter, som egentlig advarede mod den nye kolde krig, kan man sige, omdrejningspunktet i historien. Der var tykt, den fyldte 544 sider, og jeg lavede noget hjemmeside, som eksisterer på newcoldfronter.dk, og der står så mange advarsler om, hvad Rusland var gang i helt tilbage fra 2008, så hvis de ville have øje på mig, så havde de gjort det for længst. Jeg sendte den i øvrigt til netop afdøde Uffe Ellemann Jensen, bogen i sin tid, og han fortalte mig, at han havde slugt den. Det var jeg jo glad for. Det andet, fordi jeg havde lagt mærke til mange af de samme ting, som han havde lagt mærke til på rejser i Østeuropa. Så vi havde noget dialog på det tidspunkt der. Så vi kommer til at samle. Og han bliver jo husket for særligt samarbejdet med de baltiske lande. Ja, præcis. Ikke? Og han var jo en af dem, som allerede i 2014, da Rusland annekterede Krim, advarede om, hvad der var i gang. Og han sagde, at vi skulle give Ukraine et EU-perspektiv. Og det er jo først nu, vi sådan set har fundet ud af det i Europa, så hvis vi ellers havde lyttet til ham dengang, så tror jeg, at vi kunne have reddet meget. I hvert fald så kan man læse Malmø-syndromet, hvis man vil have en forfatters historie om krigen i Ukraine. Tak for snakken.